Kan lige tænde for. Så. Gammel spiller. Jack Bursting. På grund af dejlig overblik og guidning. Krølle. Søren. Spiller solidt og laver en god målgivende aflevering. SP. Om mod solen her. Simon Stockholm kæmper pisse godt ned i forsvaret, så han skal have min stemme. Det var jo en ny plads, Simon han havde i dag. Han kørte pisse godt dernede sammen med Jack. Så det er vores næste mand, der klarer det på bænken, eller på forsvaret her. Så helt klart Simon. Simon Stockholm. Og det er igen en ny plads. Klar det suveræn. Sådan. Ja, så er Simon. Hvorfor? Ny plads. Godt spil. Janus. Kom spiller. Vi spiller SP, Krølle, Jack og Simon. De kæmper Kun godt. én. Hvem skal det? Det var sgu svært. Så er det nok Krølle. Hvorfor? Han kæmper godt, og han kommer forbi mange gange og lægger nogle gode afleveringer. Spiller en god fløj. Ja. Simon, kom spiller. Jack Bursting. Fordi han leverer sgu varen hver gang. Kom spiller René. Janus, fordi jeg bruger hans gejst. Det er sådan set bare det.